Ja, hej. Hallo. Jeg har her på Nordskovskolen fået sådan en opgave om, at vi skal finde på noget spændende at opsage, og så på YouTube. Og i dag så kom vi på den her gode idé, at vi skulle blande noget af det, vi er jo bedst til. Og så tænkte jeg, at fodbold det er en god idé. Og så gymnastik på samme tid. Det er sådan en blanding af fodbold. Ja, men det er meget smart. Og så herover til den side, jeg nu peger på, kan I se Alexander, det er ham der. Vink, Alexander. Hej. Og så er der ham der, Andreas. Han hedder Andreas. Og se, så står de og spiller fodbold. Det er lige så spændende og roligt. Men se, så har vi gymnasten herover, og hun kan også nogle spændende ting. Og Simone, hun er bare til pynt. Så kan man selv bestemme, om det ser flot ud, men ja. Og så Amalie, hun har sagt, hun godt kan komme med et eksempel på, hvad vi skal se i dag. Ja, og du begynder bare, Amalie. Og så kommer der en bold midt i det hele. Det var mig, der skød. Ja! Og så Alexander og Andreas, de skulle så også jonglere om kap. Og så på første forsøg, det er Andreas nummer 1. Hvad skal jeg? Du skal begynde at jonglere. 1, 2, 15, 97, 93. Det var 4. Og så Alexander 1, 7, 30, 95, 129, 1, 3, 2, 5, 1, 2. Nej! Det var sådan cirka 3, ikke? Vi vil have en ommerslag. Vi siger, det er 2. Og så Simone, hun har sagt, hun også godt vil vinke til os i dag, fordi hun har det meget fedt der. Ja! Hold kæft, i koldbøtte. Jeg kan lave baner. Øj! Gud! Jeg kan lave en, der er endnu bedre. Ja, det var så fodstik i korte træk. Men det er lidt ringe, den her video. Så vi vil godt se Amalie lave noget af det der akrobik-ting der. Hvad skal jeg lave? Du skal lave noget spændende noget, Amalie. Okay. Du skal lave en tand. Du skal bare se, hvor du laver Fodstik! Fodstik! Og så er der mange, der tænker på, er det en stik lavet af fødder? Nej, det er ikke en stik lavet af fødder. Nej, slet ikke. Det er gymnastik og fodbold. Så siger vi farvel. Au revoir. Stik dig til det.